velkommen til entreprenøren og hans uopdragende ansat, Johnny, der står lige foran mig. Nu har vi fået kaffepause, og det er slut. Og Johnny, han skal dalt mod at knokle, fordi han har nemlig lovet mig, at vi skulle have arbejde i dag. Så det glæder jeg mig til. Johnny? Ja, Johnny er her også. Mega godt, du er. Ja, ja, ja. Johnny, du ved, hvad du skal lave, og det ved jeg også. Ja, det ved jeg godt. Og så tænker jeg bare, at vi skal sætte i gang. Ja. Ikke? Fordi ja. Nu har du holdt kaffepause i 3 for teknikt. Og den går ikke med den der hver gang. Ah. Ja, jo. Det var dig. Det var dig, jeg lige skulle snakke færdig. Nå, så er det lidt god. Så fint, så går jeg bare. Ja. Så sæt i gang. Ja, tak for det. Nå, vi skal videre i teksten, fordi at vi skal dele med at lave noget. Og ved I hvad? Jeg skal ind i min bil og starte den, og så skal jeg lige bakke. Jeg skal lige se, hvor ham der han blev af. Ellers så kører jeg ham bare ned. Nej, det går ikke at køre ham ned. Så har jeg jo ikke nogen ansat mere jo. Nå. Bum. Ved I hvad? Jeg skal ned og hente guld, og det skal jeg op og sælge, fordi at jeg har på fornemmelsen, at den er fyldt med guld dernede, så det skal jeg ned og hente. Og det glæder jeg mig del med til at få solgt, det er helt sikkert, så vi kan få nogle penge i kassen her. Jeg er spændt på, hvor meget jeg kan få for det, det må jeg indrømme. Men må det ikke, det skulle lune en lille smule på pengepunkten, som ligger i lommen. Nå, vi skal lige til venstre her, og så skal vi dale med ned. Ej, man skulle tro, knægten er inde og køre min egen bil her, mand. Jeg synes, jeg sad lidt langt op på ruden. Nå. Nå skal vi ind og hente guld, det kan jeg godt love jer for. Bare der ikke er nogen, der har taget det. Men jeg har også et hegn op, og det står lige derovre. Jeg tænker, at vi lige får bakket herover af, så kan jeg nemlig læse det der guld op på den her, nemlig. Og det bliver godt, tror jeg. Sådan der, og så kan jeg lige sænke klappen ned en gang. Jeg får lige givet ud af den her. Og så vil jeg gå ind og hente mit guld. Så vi lige kan få det læsset på den her, og så vil jeg kan op og sælge det. Så det gør vi lige. Så fik jeg taget mit guld ud fra Heine, og så skulle den gerne starte igen, den her dejlige fabrik her. Men jeg har fået læsset det her op i, og lige fået sat nogle stropper på, så det ikke ryger af. Vi skal bare lige ind i bilen, og så skal vi lige have lukket den der om bagpå. Sådan der, og så er det simpelthen bare om at komme op og få solgt mit guld her. Så jeg er virkelig, virkelig, virkelig spændt på, hvad jeg får for det. Og nu må vi lige se, om det kan jeg ikke se noget. Bliver det liggende om? Det vil jeg dele med opdykker. Nå, vi triller den her vej. Det må vi hellere. og så tænker jeg, at på et tidspunkt, så eller ikke tænker jeg skal, når jeg er færdig med det her, så skal jeg tilbage til rusgraven. Så skal jeg ned i en lastbil med vores flatbed trailer, og så skal jeg op og have læsset noget jernrør til fabrikken dernede, nemlig den er løbet tør for dem. Og ham der, Johnny Bassen, han skulle køre og rydde lidt op her, så jeg er nødt til lige at se, hvor han kører den. Det kunne være, lige pludselig støtte ind i ham. Åh nej, han skulle først hjem med den der gravmaskine der, den vores Liber gravmaskine, det er rigtigt her. Nå, men jeg triller der ud af her. Og så er det bare at komme op til banken. Det er banken, der skal have guldet. Og det er dem, jeg skal have penge af, så det glæder jeg mig. Det er mig til. Det er helt sikkert. Og vi skal til venstre her for at komme den vej op til. Dernede kommer der en betonbil, han er langt væk, og der kommer der ikke nogen. Så triller vi bare. Ja, stig afsted. Det går. Sådan der. Så er det bare derudad. Men ellers så var det planen, at Johnny han skulle lige køre og få ryddet lidt op nede i grusgraven, få tømt ud med sand og gravel og tailings og stone powder og alt muligt, hvad der er, sådan så det, når jeg skal ned og grave senere med vores nye gravmaskine, så er der plads til, at det hele kan køre igen, og der ikke er fyldt op, sådan så det holder stille, nemlig. Det går ikke. Så nu skal jeg... nu kan jeg dårligt huske, hvor vej jeg skal. Er det den der vej, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke det. Jeg tror, det er den her vej her. Det satser vi i hvert fald på. Ellers så får vi da en...
dejlig lille lækker køretur ud af det her. Der er ingen problemer der i hvert fald. Så. Men mega fedt, at det der guld der, det blev færdigt. At der, kassen den blev fyldt op med guld i hvert fald. Men det tager sin tid, før at den bliver fyldt op. Jeg tror, at jeg skulle til højre. Her mener jeg. Så vi får lige blinket, og så drejer vi ind her. Og nu kan jeg ikke huske. Det var da utroligt, der ligger en krog derinde med en masse jord på. Nå. Jeg kan ikke lige huske, hvor det var henne, at det var. Var det hernede? Jeg kan dårligt huske det. Vi skal lige køre forsigtigt den over til bog her. Det bliver lige nødt til. Jeg tror, jeg har kørt forkert her. Jeg tror altså lige, vi bliver nødt til at blinke ind her engang. Og ja, det var ikke herinde. Herinde, der havde vi engang opgave, kan jeg huske. Det har vi også haft herom. Det var herom, Johnny han havde sin debut. Med min lille minigrav, nemlig hvor han blev fjernet det hen. Det står bare helt stille hen der. Det er utroligt, det ikke bliver lavet færdigt. Er det her, jeg skal egentlig holde? Ja, det kan egentlig godt være, det er det. Jeg prøver lige at bakke lidt her. Og så tænker jeg, at jeg måske godt lige kan komme ind her. Uden at vælge de der blomsterkasser af jorden. Og jeg tænker, at hvor kan jeg køre ind? Er det derinde? Jeg kan dælme ikke huske det. Nå, jeg må lige holde her en gang. Og så slukker jeg lige motor, så hopper jeg lige ud en gang. Og så finder jeg lige ud af, hvor mit dejlige guld det skal sælges hen. Og så vender jeg tilbage lige om et øjeblik. Så fik jeg fundet ud af, hvor det skulle sælges hen. Det er slet ikke her jo. Det er jo herovre bag, hvor vi faktisk kom fra jo. Og vi skal til højre her. Så vi må hellere lige blinke. Der kommer ikke nogen. Der kommer ikke en betonbil. Det kan vi godt nå, tror jeg. Og så skal vi lige den anden vej. Der kommer ikke nogen, så vi kører. Og så skal vi lige ind herover. Jeg synes også, jeg havde set det herovre et sted før. Nemlig. Men hvis jeg nu lige kører ind her, så er den der. Og så skal vi nemlig ind. Lige derinde, der skal vi sælge vores guld. Så det bliver dejligt. Jeg stopper lige bilen i gang. Åbner lågen bagpå. Og så skal vi lige have de der bånd af der. Det gør vi der. Og det gør vi der. Så er den der. Så vil jeg tage min guldkasse. Bum! Og så vil jeg løbe, og så vil jeg få solgt mit dejlige guld her, og så vender jeg tilbage. Så fik jeg solgt mit guld. Det var bare dejligt, det var. Det gav 560.000 kroner. Haha, hvor er det vildt, mand. Det var virkelig godt, at vi fik ordnet det. Så det var jo perfekt jo. Nå, men jeg fik ellers at vide, at prisen den var faktisk nede på guld i øjeblikket, men nu bestemte jeg mig for at sælge det, så må det jo være sådan, det er jo. Så kører vi herfra igen, og så skal vi egentlig ned i grusgraven, og vi kører den her vej. Vi må hellere lige køre forsigtigt hen over de her bump her. Åh, der kommer der også en kørende der. Lige væk i en fart. Ui, så kom en fodgænger. Halløjsa, min ven. Ja, du skal da også have lov til at komme over vejen. Dem skal man holde tilbage for, dem er nødt til. Ja, ja. Der er mange folk på gaden i dag, kan jeg se. Det er også dejligt vejr. Og så skal vi lige over den der. Så tager vi den til højre. Der kommer ikke nogen. Så drejer vi her. Og vi skal simpelthen ned til graven. Og det skal vi bare i en god dyl fart, fordi vi skal ned og have hentet en lastbil. Og vi skal lige trøje. Sådan der. Vi tager det eddermame godt til den her smuttevej. Den er blevet lavet, så vi kan komme herned af. I stedet for, at man ikke skal køre hele vejen udenom hver gang. Så tager vi den lige herover igennem. Sådan der. Hvad søren, der kører Johnny ned? Hvad er nu det, han kører med? Hvad delen af det her knækken, han kører? Nå ja, det er da rigtigt. Det er da fordi, at jeg havde jo bedt forhandleren om, ikke, han kunne skaffe en dumpermaskine mere til os. Men det er desværre ikke en, vi har købt. Det er kun en, vi har lejet. Og jeg har altså ikke råd til at købe en dumpermaskine lige nu.
Men super fedt, at han lige tog den med på tilbagevejen. Det var jo også en af hans opgaver, så det havde jeg også forventet, han gjorde. Men super godt, det er helt sikkert. Nå, jeg vil trille ind af her, og så skal jeg finde en lastbil, den holder dernede. Og så kan jeg lige køre ind og holde min dejlige slæde herinde. Bum, vi stopper her, slukker den, hopper ud. Så kan vi faktisk sætte den her vej igennem her, tænker jeg lige. Og alle de der gamle gravmaskiner der, det skal jo bare skrottes, mand. Jeg skal jo have det væk. Og en gammel gummiged også der, der ikke kan køre eller noget som helst, mand. Det skal væk. Nå, vi skal over have den her bandit her. Og så skal vi op. Eller vi skal først lige ned til fabrikken, og så skal vi... Hov, sådan der. Ej, prøv at se her. Igen skal sæde rykke tilbage, fordi knægten han har sådan nogle kort dage. Nå. Og bladene ligger og flyder. Hold nu fast, mand. Det er ikke nemt. At have sådan nogle unge mennesker ansat en gang imellem der. Nå, vi skal afsted op til fabrikken. Og så skal vi have læsset nogle jernrør. Og så skal vi op og have læsset dem af på en anden fabrik. Så jeg vender tilbage, når jeg er op ved fabrikken. Så er vi ved at være nede ved Los Fabrikkers. Og vi skal ind og have læsset herinde. Og nu ved jeg ikke lige, hvor meget plads vi har til at køre med den her lastbil herinde. Men jeg tænker, at... Ej, hvad sker der? Jeg har jo ikke noget læs med hernede. Har jeg det? Jo, der holder der en truk derovre. Jeg tænker, at... hvad vej sker? Vi kan ikke køre hele vejen rundt om her, måske. Så kan jeg jo... det tror jeg godt, jeg kan. Vi får lige svinget ned her. Der kan man godt komme igennem, tror jeg. Det kan vi chance. Der er masser af plads hernede. Ingen problemer. Sådan der, og vi skal lige have den der med rundt, sådan der, og så tænker jeg, at vi kan... Hvad tænker jeg, skal vi køre? Ej, det gider vi ikke. Jeg tror bare, vi kører ned her, holder, tror jeg. Eller hvad, skulle jeg køre ind på den anden side der? Nej, det gider vi ikke. Vi kører den her vej her. Så holder vi hernede, så må jeg læse dem hernede. Det kan vi sagtens. Det tror jeg, det skal vi kunne. Vi får lige svinget den her store slede rundt her. Så må jeg lige se, at hvis nu jeg holder der, tror jeg, det bliver fint. Vi slukker lige den her, så hopper vi ud, og så skal vi lige have læst noget herom. Det bliver vi nødt til. Og jeg skal selvfølgelig helt ned den anden her hen trokken. Det er de der dejlige, det hedder beambars, så bliver jeg ned, og eller jeg skal læse dem. Jeg håber, jeg kan have 4 på. Det vil være super sejt, hvis jeg kunne det. Og det er jo den her gammel trok her, som... som jeg fandt nede i grusgraven. Og jeg synes, det er virkelig det underligt, at, at der stod de der to truk dernede. Men nu skal vi dele med at læse her. Så håber jeg, at vi kan det. Og det kræver lige, at jeg kan ramme de der paller med gaflerne. Men det tror jeg godt, jeg kan. Så vi prøver lige, og så ser vi, hvordan det hænger sammen her. Der er simpelthen 8.000 liter nu, med hovedet, den kan løfte den. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan der. Vi kører forsigtigt her. Sådan der. Og vi kan lige zoome lidt ud. Så kan vi lige prøve at hive den her. Jeg er bare spændt på, om den her, den kan have plads til 2. Vi skal jo nok have den så tæt op på trækkerne stå, som overhovedet muligt, kan man sige. Hvis vi nu lige sætter den der engang. Så kan vi måske lige få den der ud, og så kan vi måske lige løfte gaflerne, så kan vi måske skubbe den lidt over. Kan vi ikke det? Åh, det kan vi godt. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan der, så må jeg lige køre på den anden side bagefter. Sådan der. Og så kører vi over til en mere. Håber dame, vi kan have 4 på. Det vil være mega godt, hvis vi kunne. Så skal vi lige have den næste på gaflerne her. Lige hæve en lille smule.
Sådan der. Og så skal vi lige slå det i bak. Og fremad. Og så prøver vi lige en gang til her. Så kan vi lige kan løfte den her sådan der op der. Og så kan vi lige køre herover igen. Og så lige sætte en mere. Så kan der være, at vi kan rykke den her over med den sidste. Tænker jeg. Sådan der. Vi sænker lige lidt nedad. Op. Det var lidt voldsomt det der, måske. Det der, det er simpelthen bare som at se en, der har kæmpe skills til det her. Og det har jeg jo. Selv Johnny synes jeg er ret god til ret mange ting, men og det er jeg super glad for. Johnny er også ret god til mange ting. Men han er ikke ret god til at køre sæde tilbage i normal stilling til en voksen mand. Når han selv er ude og ligger ret i et eller andet køretøj. Nå, nu skal vi lige... Hvorfor vil den ikke køre fremad endnu? Åh, ja, det hjælper, hvis man sætter den i gear. Åh, jeg tænker, kan vi få den her op her? Det skal vi simpelthen. Skal det kunne være her. Der er jo masser af plads her, altså. Hvad er problemet? Sådan der, og så skal vi lige have den bare ud, og så får den lige, vi kan lige skubbe med de der palledampler der, jeg tror lige, vi kan skubbe den lidt. Og den glider lidt, men det er fint nok, det er bare den ikke ryger ud over i hvert fald. Sådan der, og så har vi lige plads til en mere, fordi det skal vi have. Så er det varmt på den her på også. Sådan der. Så er det lige bare, jeg synes ikke det er ikke helt optimalt de her truk her. Men det sagde han jo også sammen med kændingerne der. Der var ikke så meget der jo at rafle om. Han sagde jo, at vi skulle se efter nogle nye truk. Fordi de her, de bliver højere. Holder altså ikke evig tid. Men det er sådan er det, og det er der ikke noget at gøre ved. Og jeg kunne godt lige tænke mig, at den der kom lidt længere ind. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kan få den der helt ind. Kan jeg virkelig skubbe den derovre? Så prøver vi lige at sænke den der, og så må vi komme på den anden side. Og så må vi lige tage den derom. Så lige trække den lidt længere over. Det kan vi sagtens. Håber jeg da i hvert fald. Jo, det skal nok kunne jeg gøre. Sådan der. Og så lige lidt frem igen. Jo, det er lige lidt for meget. Og jeg siger, den hænger langt ude på gafterne, så den vipper lige lidt. Og så lige op, og så lige få skubbet den lille tandning af. Hvad vi bare kan nøjes med at skubbe den ind, måske. Med gaflerne her. Den må være lige deromkring, tror jeg. Sådan der. Vi får lige sænket den her børge her, og den kan vi egentlig bare lige placere herovre til hver. Det kører også ikke, det kører ikke super sandt. Vi slukker den, og så er det bare om at få spændt noget bånd på dem her. Hvis vi kan, det kan vi måske ikke. Der var jeg ved at løbe ind i den der. Det kan vi måske ikke. Hvorfor kan vi ikke sætte bånd på her? Nå ja, der er noget med, at man skal sætte bånd indenfra ind i lastbilen. Det er rigtigt, ja. Sådan der. Og så får vi lige kigge ud, og så kan vi se, så er der bånd på. Super fedt. Så kan vi godt trille det opad. Og så få læst dem her af. Og jeg kigger lige ud. Jo, de skal nok blive der. Men vi skal heldigvis ikke snakke med dem. Så det er meget fedt. Det er bare at komme over og få afleveret dem her. Og jeg ved, at den fabrik deroppe, den bruger rigtig mange af dem her. Rigtig mange. Og det skal de selvfølgelig også have lov til. Vi må heller lige få sat blinklys i gang, og så skal vi til højre. Og jeg er nødt til at slå en ordentlig bue for at komme udenom, og der kom nemlig ikke nogen. Det havde jeg nemlig lige luret.
Sådan der. Så kom vi fint rundt. Det var perfekt jo. Og så er det op at komme herop. Og vores betonfabrik derop. Der er masser af dejlig beton. Og det beton, det skal vi have solgt ind til det store byggeri, der er derinde. Men problemet er, at de skal bruge det der beton op på anden sal. Og jeg kan altså ikke lige komme op på anden sal med det beton der. Men mindre jeg lige investerer i en maskine, der kan sådan noget. Det gør jeg selvfølgelig også på et tidspunkt, men jeg ved ikke lige hvornår. Det kræver lige, at jeg har lidt penge jo. Jeg ved godt, jeg har 1 million på kontoen igen. Men jeg skylder så stadig mig også nogle penge for mit silobyggeri, imens, som kom op, mens vi var på ferie. Hold da fast, der var jeg ved at køre for langt der. Jeg bliver nok lige nødt til at slå et bak, for jeg skal lige have en bue ind der for at komme ind. Så det prøver vi lige. Sådan der, og trailerne med, det er super godt. Ej, skal vi køre på den her humpevej her. Det er jo helt vildt. Kan vi nu lige trække ud, lidt ud til højre, så humper det ikke så meget, tror jeg. Nej, nej. Og så har vi kørt en truk herop også. Det er super godt, vi har det. Og jeg tænker, at jeg kører faktisk ind her, tror jeg. Det tror jeg. Så kan jeg lige vende rundt herover. Sådan der. Så tager vi lige den rundt her. Bum, fordi så kan jeg faktisk tage de her fra begge sider af. Tænker jeg. Så jeg stopper her, ud af den her, og så vil jeg lade over at tage min truk. Fordi det bliver nødt til. Vi skal læse noget af hernede, og vi har stadigvæk noget beton hernede i. Men den laver de der fine elementer hernede. Med de der jernrør i, så det er jo fint jo. Vi får lige startet den her op. Nu må jeg lige løfte gaflerne i gang. Og i første gear, sådan der. Og den skal godt nok have lavet service, den her. Vi håber det. Vi håber lige, det går. Jeg tænker, vi må nok hellere lige tage de bagerste hurtigt, tænker jeg. Så er vi nemlig på den sikre side, kan man sige. Sådan der. Og alle skal lige se, vi skal lige have rettet de der kræfter lidt til. Sådan der. Lige lidt smule ned. Og lidt vippe. Sådan der. Så er vi inde i den. Vi skal lige dertil. Ej, for delen, mand. Hvad har jeg nu glemt? Se nu der. Der var jeg glemt at pille alle de der suringsbånd af. Hold nu fast, mand. Så. Kan jeg bedre forstå, at jeg ikke kunne løfte. Vi prøver igen. Sådan der. Så sker der noget. Vi må hellere lige skynde os at få den her ned. Fordi jeg kan godt se, at... de skal ikke hænge ret langt ude på gaflerne, før man ikke... kan løfte med den her, fordi den vipper noget med rumpetten her, synes jeg. Det er også okay, kan man sige. Så får vi lige sat den her. Sådan der. Og jeg slår i bak, og så kører vi. Og så skulle den gerne lige pludselig forsvinde, fordi så har de skilt den anden. De er super hurtige, ikke? Så kan jeg lige køre over og tage en mere. Så tænker jeg, at vi tager den om på den anden side. Nej, det er næsten skarpt. Johnny, ikke han kan se, hvordan man kører en truk. Han har nemlig sagt på et tidspunkt, at det kunne godt være, at han lige ville lære lidt om, hvordan man styrede sådan nogle ting, nemlig. Men han har jo kort til det, så jeg går ud fra, at han godt kan jo. Men derfor kan man jo godt som ung menneske lære, og blive ved med at lære. Og man kan specielt godt lære af gode, gamle mænd. Ikke fordi jeg er så gammel igen, men det kan man godt. Så har jeg lige fået fjernet den første af dem. Det var da super fedt. Så får vi sætte den næste af. Hvis den vendt af. Sådan der. Bum. Og så kører vi frem igen. Nu kan vi lige køre om og tage den der om på den anden side igen. Sådan der. Det er jo helt perfekt det her. Det kan man ikke klage over. Du ved hvad om knægten han er. Ja, han kører nok at rydde op med de forskellige ting, og hvad han skulle jo. Han plejer i hvert fald at gøre det, han bliver bedt om. Så det er jo super fedt. Johnny er en god mand. Ham vil jeg ikke af med igen. Det tror jeg ikke. Det kunne også være, at vi skulle spørge, om han ville have lyst til at få noget lønforhold. Men jeg ved
ved jo, det er ikke sikkert, han har lyst til det jo. Det kan man jo ikke vide jo. Oh, der var lige en bog der, det havde jeg slet ikke set. Øj, mand, jeg var væltet. Det havde været skidt. Nå, vi sikrer den der, og så bakker vi, hvis jeg kan. Så er den der. Og så er det bare om at få hentet den sidste år. Det her, det er knæme godt arbejde, det synes jeg. Og jeg skal lige passe på det der bog, der er bag ved mig der. Det kan man sådan lige køre hen over det. Sådan der, og til bags med den her. Det er fordi, der er sådan en, jeg ved ikke hvorfor der er sådan en forhøjning lige der. Oh, det var lige før vi kom lidt for langt ned, men vi prøver lige at køre den her. Så nu håber vi lige, at den her fabrik den kan klare sig et øjeblik, for at den skal have nogle flere af dem her. Men jeg ved, at jeg kunne lige så godt få hentet nogle flere af dem her. Men det har jeg altså ikke lige tid til lige nu. Fordi vi skal også have gang i nogle af de andre ting. Og vores maskine med jord, den står helt stille. Så jeg planter ham her. Sænker gaflen, stiger ud og slukker den. Sådan der. Og så skal jeg over i min lastbil. Og så er jeg på vej til graven. Fordi at mit næste job, det skal jeg lave sammen med John. Fordi han skal køre pendulfart. Og vi har jo været nødt til at lege den der ene dumper mere for. Ej, den her vej, jeg bliver jo fuldstændig rystet rundt i den lastbil her. Men hvad hedder det? Hvad skal jeg sige nu? Jo, nu kan jeg godt huske det igen. Vi skulle lege den dumper der, fordi at den nye gravmaskine, der kan altså være noget i den skovl der, siger jeg bare. Og for at ham der sidder i gravmaskinen, han ikke skal sidde stille og ikke lave noget, så har vi måtte lege en dumper mere, sådan så vi har tre at fylde. Det vil sige to at fylde, og så en, der kører i pendulfart hele tiden. Nemlig. Så vi håber, det kan lade sig gøre på den måde. Nemlig. Og nu har jeg ikke lige fået at vide, hvor meget vi skulle give for at lege den der dumper af forhandleren, men han plejer i hvert fald ikke, mand. Det gør han. Simpelthen. Og vi giver den noget gas, så vi kan komme ned til Johnny-manden. Og når vi er kommet derned, så er jeg tilbage. Så nåede vi til graven. Fik koblet vores flatbed af. Og der kører Johnny over en stor gummiged. Fedt, mand. Vi skal ned og grave. Men lige inden vi skal det, så skal jeg lige over og fjerne noget herover. Og til det formål, så skal jeg til ud og køre i truk igen. Ej, prøv at se, hvor beskidt den er. Det er Johnny. Det er Johnny. Jeg vil ved med, til Johnny. Nej, det er nok mig selv, der har udført den her sidst. Vi tager den lige rundt her, og vi må hellere lige hæve gaflen lidt mere. Vi skal lige ned og fjerne de der paller dernede, det der lithium der. Det kommer en del med. Oj, der kører han. Bum, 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 bum. Vi ser, vi kan hente ham. Det kan jeg ikke. Jeg kan jo køre 25 den her. Jeg kan køre noget mere i den der, tror jeg. Så jeg skal lige over og fjerne dem derovre, og så skal vi dem ned og grave bagefter. Vi kan lige se, om han har styr på den der maskine derovre. Åh, det ser sådan ud. Det tror jeg. Så kører jeg herover. Ej. Vi har jo næsten til et helt læs herovre med de her paller her igen. Det er jo helt vildt. Men det er dejligt. Fordi det er penge lige ned i fars lomme. Hvor er det godt. Eller lige ned i fars lomme, det er måske så meget sagt. Jeg skulle jo ligesom nogle penge væk, jo. Eller nu tager vi lige, og så får vi lige kørt dem her væk en gang. Og så er det delen tid til, at vi skal ned og prøve vores nye gravmaskine. Det glæder mig bare rigtig, rigtig meget til. Forhandleren sagde, at den var super fed at køre i. Og så kunne den tage rigtig mange liter i skoven. Så det glæder mig lidt til. Nu får vi lige sat dem der sådan der. Og så skal vi lige bakke, hvis den er vildt. Og det kan også lave hjulpind sådan her. Og det er mega fedt. Sådan der, og så skal vi lige om at have den anden her om bagved. Det kan vi godt. Ej, de kunne dele mig også godt have lavet noget mere plads, da de byggede det her. Det er ikke meget plads, de har lavet. Så vi får lige fjernet den her palle også. Sådan der, kan vi komme rundt her, hvis vi kører lige frem. Åh, det gik lige, mand. Det er også lige, den kan dreje så super fedt gab, den her.
Så skal vi lige løfte den her, så kan vi lige sætte ind på den derovre. Nu når Johnny han har været så flink til at stable de andre, så kan jeg vel også stable dem her. Nej, jeg har også været med til at stable nogle af dem. Sådan der. Så er det bare fremad igen med... Så mangler vi lige at fjerne to mere. Så skulle den gerne med hjem. Hå, den er allerede begyndt at brygge nogle nye baller. Hold det på fast, mand. Bare super stærkt det her. Sådan der. Så kan vi lige... Over med dem også. Det bliver vi nødt til. Så er den lige ved at være der. Bum, og så lige ned med den der. Så skal vi lige pakke. Sådan der. Jeg er så glad for, at vi har fået købt dem her. De tror jeg, og tror også Johnny han er glad for at købe dem. De er super seje at købe. Vi skal lige have den sidste palle væk. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor der står en palle midt i det hele der. Den er jo ikke fyldt. Hvem er det, Johnny, der har sat den der? Nå ja, der var vist noget med, at der var hul i nogle af de poser der. Det er rigtigt, ja. Og så kan vi ikke lige at tage den med. Det skal vi, men vi skal lige se, hvad vi kan gøre for at gøre ved den, sådan så vi skal køre og få det her fyldt ud over lastbiler og alt muligt. Af med den der, og så er det bare tilbage igen. Nu fik vi lige tømt dem af, det var dejligt. Så kører vi den her op, og så skal jeg have fat i Johnny. Jeg ved delen ikke, hvor han er. Hey, det er fedt, han har fået fjernet alt det, der lå derovre og flød. Alt det der fine sand der. Det fine og klare riversand. Bum, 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 bum. Yes! Jeg ved ikke, hvor han er henne. Hvem har kørt videre og begyndt dernede eller et eller andet? Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg kan ikke se ham nogen steder, når han kører derovre. Fedt, mand. Nu kører jeg den her om, så siger jeg til ham, når han kommer ned. Hvorfor har du ikke vasket din tro, mand? Ej, det kunne jeg aldrig finde på. Jeg kunne aldrig finde på at give Johnny skylden for noget som helst. Jeg hopper ud, og træsker jeg ellers derovre af. Det er den her vej. Fordi det her er vores dumper, og de hører til. Og når jeg har fået snakket med Johnny, så vinder jeg tilbage. Hej, Sling! Jeg laver ikke noget. Nå. Hvad laver du? Du er ude at gå. Nå, hvad... Altså, hvad har du tænkt, vi skal lave, siden du kom herhen? Ja, hvad tror du, vi skal lave? Skal du grave? Ja. Nå. Nå. Har du fået tømt det hele, eller hvad? Hvordan... Ja. Jeg har lige kørt det sidste. Jeg har kørt lige lidt stone powder i den der silo. Sådan, mand. Vi har lige tømt ud. Ja. Det er dejligt. Hvor meget har du fået tømt det andet år? Den anden. Ja, alt det derovre. Og det har du ikke tøjet alt sammen, kan jeg? Der er ikke noget at tage endnu. Nå, okay. Jeg har kørt det sidste clean river sand, der lå dernede, og så har jeg kørt iron og... Ja, tailings nede for guldmaskinen. Sådan, mand! Over i gardenstone-maskinen, og ja, jeg har kørt lidt frem og tilbage. Fedt! Skal vi køre ned og få lavet noget, grave noget dernede, eller hvad? Ja, jeg har lige tømt den her, og tænkte faktisk, at jeg skulle lade ned af, eller finde dig. Ja. Så om du er klar. Jamen, jeg kører bare, eller jeg løber bare over til den anden nummer, så kører jeg ned og begynder. Yep. Er det det, vi siger? Yes! Ja. Hey! Hvis der er noget. Nå, jamen vi kan lige godt få benene på lange her, og så kommer det. Der er jo ikke rigtig andet for. Jeg synes, han sagde, at han havde kørt og kørt og ryddet op herovre. Der ligger der stadigvæk alt muligt og flyder over det hele. Han har da ikke tømt noget som helst. Ej, den knæk du. Altså, jeg ved ikke, hvad han lavede. Gud, om han har holdt kaffepause herovre igen efter, eller hvad? Nå. Nu kommer han del med ræste der, du. Godt nok langt at gå over til den her dumper her. Han kunne også godt have hentet den og sagt, her chef, der er en dumper til dig. Sådan der. Så kom ind i den og startede den. Og så skal den bare have noget gas. Nu skal vi delt ned og grave. Det glæder mig til.
Den får af, men den kan ramme tøj kan holde hernede eller sådan der. Det er bare derudad. Haha, var det fedt. Nå. Og guldmaskinen, den kører videre derinde, efter vi fik solgt guldet. Det var super fedt. Super, super fedt. Det må jeg sige. Ja. Og ved I hvad? Når jeg nåede ned til gravmaskinen, så er jeg tilbage. Så skal vi derhen ud og prøve den her fede, fede nye gravmaskinen. Undskyld min hoste, men det glæder mig til. Lad os lige komme ind i den her bandita på den start. Hold nu fast, mand, den er fed, den her. Så må vi lige... så bliver det spændende at se, hvordan jeg kender... Jeg arbejder på den her. Den der fungerer sådan der, og sådan der. Det ser fedt ud, det her. Så kan vi lige trække den op der, sådan der. Ja, det er super sejt, det her. Jamen, lad os komme i gang med at få gravet noget jord. Og Johnny, han er her til at køre i Pendufa, så det bliver fedt. Så håber jeg lige, han bakker de andre maskiner til. Det ville være dejligt, hvis han gør det. Men vi skal have noget musik henover, og det bliver vi nødt til. Så det gør vi nu.
så er vi ved at være ved vejs ende her for i dag, tror jeg. Åh, der kommer lidt højt op der. Jeg vil tage den her, så vil jeg køre op og tømme den. Og Johnny, han kommer farligt derovre. Jeg skal have den i gear, ellers så kører den ikke rigtig nogen vej. Og så tænker jeg, at han tager den anden. Og så er det ved at være på tide, at vi skal have fyraften med. Og det kan jeg jo lige fortælle om heroppe. Jeg kommer over nok lige om et øjeblik. Det gør jeg. Vi tager den op af her, og det var dejligt, vi fik hørt en masse jord op. Så vi kan få gang i maskineriet, så det ikke bare står stille og ikke rigtig laver noget. Og det er super fedt. Og ellers, ja, klokken blev 3:30, men han havde også lovet mig lidt overarbejde, så det var dejligt nok nu, at vi lige fik gang i det her. Det er helt sikkert. Og jeg vender lige tilbage, når jeg har fået fat i Johnny. Så får vi lige bakket til her, og på tømt den her slæde. Bum. Og så tænker jeg, at jeg kan lige køre lidt fremad, så kan han komme ind og tømme af også. Og så stiger jeg ud og hører, hvordan og hvorledes hans dag har været. Han har selvfølgelig været dejlig, fordi han har arbejdet sammen med mig jo. Sådan der. Og så stopper jeg lige her. Bum. Så stiger jeg lige ud, og så går jeg hen og kigger lidt på det her. Se, hvor meget vi lige... Jeg kan også lige se, hvor meget vi har fået fyldt i år. 377.000, det var del med mange liter. Og så har han 60, så vi kommer over 400. Det er jo super fedt, det der. Det må jeg sige. Nå, Johnny, man. Ja, hvad så? Det var dejligt med lidt overarbejde. Var det ikke også? Jo, det var det. Nå, det var godt. Jeg er jo vant til lidt overarbejde hver dag, så det er fint. Ja. Hver dag. Du arbejder ikke over hver dag, det ved jeg da. Nej, men det er næsten. Det er tæt på. Ja, næsten og næsten. Johnny, jeg synes, at vi skal... Jeg ved ikke, om vi skal, men jeg kunne tænke mig om... I stedet for, at du får 25 kilo om måneden i løn, så kan vi jo godt sige, at du får 30 fra nu af. Men ja, det er ikke noget, du skal sige ja til. Det må du selv bestemme jo. Jamen, det vil jeg gerne sige ja til. Nå, det var godt. Du gør det godt, Johnny. Det synes jeg. Så jeg synes, du skal have en lønforholdelse, jo, ikke? Jo, tak for det. Og så knokler vi ellers bare videre på derude, jo, ikke? Ja, det får vi jo hurtigt gjort i hvert fald. Ja, men jeg tænker, at nu skal vi holde fyraften. Og vi kan jo bare køre op og sætte de der dumper op på pladsen, og så tager vi bare bilerne hjem, jo, ikke? Det gør vi. Det er super, Johnny. Johnny, tak for i dag. Kom godt hjem og sov godt, når du når så langt. Ring? Ja, det skal. Det er godt. Det er hej. Hej. Så jumper vi ind i den her år, kører jeg op og sætter den, og så vil jeg bare sige, at dagens afsnit, det er overstået, og entreprenør og Johnny, de vender selvfølgelig tilbage på et andet tidspunkt. Kan I have det godt alle sammen. Hej!